der er gået fælles om det her grundlovsfest på Vestegnen, kunne man vel kalde det. Albertslund og Høje Taastrup, de er lige kommet med, og så er Ishøj og Vallensbæk arrangører af det. Og vi bliver så også støttet lidt af 3F i Høje Taastrup, og tak for det. Vi har også i dag, hvor vores Danmarks næste statsminister kommer, har vi bestilt rigtig fint vejr, og det må man sige, at det er lykkedes. Vi synes, vi har fået skruet et meget godt program sammen med hensyn til talere. Kim Simonsen fra HK kommer her 12.15. Så kommer den nye borgmester i Albertslund, Sten Christiansen, kl. 12.50. Medlem af Europa er her omkring kl. 13.30. Og så kommer hovedtaleren, kan man vel godt kalde hende, Helle Thorning-Schmidt her kl. 14.05. Det er muligt at sådan støtte forskellige ting. Der er en tombola dernede, hvor at der er mange fine gevinster. Der er noget mad og øl og vin nede i boden dernede. Og hvis I skal have flaskeøl eller sodavand, så er der inde på gården, at det foregår inde i, lige heromme bag i. Og der er også toiletter derinde. Ellers så håber vi, at vi får en rigtig hyggelig dag. Og inden at vi sætter Kim Simonsen på, så håber jeg da, at Henning Munk og Plumperne, at de lige spiller måske et par numre mere. Og så vil jeg ønske jer alle sammen velkommen til, og håber, vi får en rigtig god dag. Tak fordi I kom.